det her forholdslag gældende. Mora driver ned mod Viborg målet. Udmærket mod målet! Så tænker han ind! Hånden op! Det var det venstre! Måler det indsat. Og så har vi netop Emre Mor ude i højre hos Ramon. Det er sted for hos Emre Mor. Se hvor godt det er det her. Fremragende spark! Direkte respektløst det her, Emre Mor spacerer forbi.